Jeg hedder Alexander Bøje Birk og har studienummer LR13 S360. Det her er et screencast til synopsen i faget Jeg skal være lærer. Jeg har kaldt min opgave virkelighedens inklusion. Jeg vil nu kort begrunde mit valg af emnet inklusion. Jeg har valgt at skrive om inklusion, da jeg synes, det er en stor udfordring i min hverdag, da mange elever har forskellige forudsætninger for det at gå i skole. Jeg mener ikke, at alle elever passer ind i rammen, men da jeg jævnfør den nye skolereform skal inkludere 90% af alle elever, må jeg i mit virke som lærer differentiere min undervisning og tage specielle hensyn og rumme de forskellige eksistenser, der nu er i mine klasser. Jeg har valgt at bygge min opgave op omkring et empirisk eksempel fra min 8. klasse i engelsk. Det skyldes, at jeg især i denne klasse mærker inklusionens indgriben. Min problemformulering lyder således: på hvilken måde vil differentieret undervisning påvirke den enkelte elevs faglige niveau i takt med inklusionens indførelse, og hvilke konsekvenser kan det få for mit arbejde som lærer? Nu vil jeg kort redegøre for min empiriske situation, som tog udspil i min 8. klasse i faget engelsk. Jeg vil ikke gå i detaljer her, da den er detaljeret beskrevet i min synops. Situationen er den, at klassen skulle aflevere en stil til mig fredag inden juleferien. Da juleferien var slut, kunne jeg konstatere, at jeg manglede afleveringer fra 2 elever. Dem har jeg valgt at kalde elev nummer 1 og elev nummer 2. De havde begge en uges ekstra ferie, så jeg kunne først konfrontere dem ugen efter. Elev nummer 1 påstår, at han har sendt den, men efter yderligere spørgsmål fra min side, indrømmer han, at det er løgn. Jeg spørger mig, om ikke han er bange for konsekvenserne af sin løgn, hvortil han svarer frækt igen. Elev nummer 2 indrømmer med det samme, at han har glemt at sende den, og jeg får stilen af ham senere samme dag. Grunden til, at jeg har ridset situationen op, er, at jeg vil sammenkoble den med nogle teorier, som jeg vil introducere til jer nu. Jeg vil starte med Rasmus Alenkærs IC3-model. Den tager udgangspunkt i 3 cirkler, som man kalder fysisk inklusion, social og akademisk inklusion. Jeg vil nu fremhæve nogle af underpunkterne. Under den fysiske inklusionscirkel hedder punkt 1, at eleven møder veludhvilet. Det jeg kan gøre som lærer er at sørge for at oplyse om, hvor vigtig søvn er, så eleverne kan koncentrere sig i timerne. Jeg har jo som lærer pligt til at inkludere alle mine elever, men jeg kan se et stigende antal, som sidder og hænger og har meget trætte øjne og har svært ved at koncentrere sig. Og jeg kan kategorisere elev nummer 2 fra min empiriske beskrivelse som en af disse personer. Under den sociale inklusionscirkel vil jeg fremhæve underpunkt nummer 9, som lyder: elevens forældre er involveret i skolens aktiviteter. Dette ser jeg som en stor udfordring, da jeg som lærer opfylder skolens krav om udgivelse af informationer om undervisning i form af ugeplaner, årsplaner, elevplaner, lektier og anden form for vigtig information. I den givne situation med elev nummer 2 svarer elevens forældre altså først en uge efter. Dette ser jeg som en enorm udfordring, da forældrene ikke har nået at bakke mig op, inden elev nummer 2 har afleveret sin stil. Det er sådan, at vi har en regel på min arbejdsplads om, at vi skal svare på mails inden for 2 døgn. Og jeg mener, at det samme burde være gældende for forældre. Det vil helt klart styrke samarbejdet. Under den akademiske inklusionscirkel vil jeg fremhæve underpunkt nummer 1, som lyder: de opgaver, eleven stilles, er niveaumæssige i forhold til elevens forudsætninger. Og jeg har nøje beskrevet, hvordan jeg differentierer min undervisning i min synops, og jeg mener bestemt, at elev nummer 2's opgave opfylder dette krav. Jeg vil også fremhæve underpunkt nummer 6. Eleven har mulighed for at lære på den måde, der bedst passer til elevens læringsstil. Jeg beskriver i min synopsis, at jeg ud fra Gardners teorier underviser mine elever på en sådan måde, at de flest mulige intelligenser kommer i spil. Når disse forskellige intelligenser former sig i undervisningen, vil mine elevers forudsætninger for at finde deres egen læringsstil være til stede. Nu vil jeg fremhæve noget af Thomas Siges teori om identitetsdannelse. Thomas Sige mener, at hver elev har sin egen cirkel omkring sig. Han mener, at vi som lærere bør tilføje viden og informationer til den enkelte elev, uden at forvirre og vildlede dem. Han mener, at elever skal have faste rammer, opsat af de voksne omkring dem. Sige mener, at der er et hav af valg og muligheder i elevernes hverdag, og mange input fra forskellige instanser. Og det er altså vores opgave som lærere at sørge for, at de får
lærere de vigtigste informationer og input. Sige mener desuden, at der bør være konsekvenser af upassende handlinger, netop som i situationen med elev nummer 2, hvor jeg tydeliggør for eleven, klassen og hans forældre, at det er altså en uacceptabel opførsel. Ifølge Sige skal man sætte fokus på den enkelte elevs behov og normer og se dem som uafhængige individer. Vi bør støtte og vejlede dem i deres udvikling af identitet. Og dette føler jeg netop er gældende i situationen med elev nummer 2, da jeg påpeger, at det ikke er i orden, ikke at aflevere eller svare frækt igen. Til sidst vil jeg kort konkludere, hvad jeg ser som de største udfordringer i forhold til inklusion. Den inkluderende lærer er udfordret hver dag, da han eller hun hele tiden skal være omstillingsparat, kunne differentiere sin undervisning og konstant stille specielle eller anderledes krav til dem, der har behov for det. Det er vigtigt, at jeg som lærer skaber faste rammer i min undervisning og er tydelig i min guidning af elevernes læring og forståelse. Inklusionen er og bliver en fortsat udfordring i lærergerningen i folkeskolen år 2014. Jeg vil gøre mit bedste for at nå ud til alle og sørge for, at skolen bliver et trygt og undervisningsdygtigt sted at være. Det var, hvad jeg havde at fortælle. Tak for nu.